Jeg hedder Anne Lyk. Jeg er uddannet fysioterapeut, yogalærer og mindfulnessinstruktør. Jeg er tilknyttet Hvidovre Sundhedscenter som mindfulnessinstruktør. Og tilbuddet er til dig, som har eller har haft en kræftdiagnose, eller til dig, som er pårørende til en, der er kræftsyg. I mindfulness arbejder vi blandt andet med opmærksomhedsøvelser og guidede meditationer for at styrke dit nærvær og din tilstedeværelse i nuet. Mindfulness kan være et redskab til at styrke din indre ro og din mentale balance for at reducere symptomer som angst, stress og bekymring, som kan opleves i forbindelse med kræftsygdom. Tilbuddet om mindfulness er til voksne over 18 år, og der kræves ikke nogen forudgående kendskab til mindfulness. Så hvis du er interesseret i at høre mere om tilbuddet, så kan du kontakte Sundhedscentrets kræftkoordinatorer, og tilmelding kan foregå på Sundhedscentrets hjemmeside.